Hvordan har vi det? Er det hårdt? Er der nogle steder, der er ekstra hårdt? Det ser godt ud ellers. Hvordan har vi det? Nogenlunde? Har du fået flyvlet og sådan noget? Vi er presset nu. That's good going. 20 and a half. And then fucking stairs. Crazy. Får en rigtig dårlig start. Undervurderer fuldstændig, hvor hårdt det her er. Jeg har bare hægtet mig på Tigger nu. Vi kører den sammen. Let's fucking go. I can't run the stairs though. Okay? Du er sej, mand. Du er fucking sej. Vil du have noget? Undskyld. Du skal ikke undskylde, du er fucking sej. Det er virkelig glat derude. Fucking Please sej. pas på, I får noget mega nemt. Du er fucking sej, okay? Sådan. Der er noget vand her. Har du noget vand? Vi skal løbe samme distance. Og du har kun det der med? Og jeg har det her med. Kasper, kom ned og sid og spil lidt, ikke? Kom nu. Hey, calma. Tranquil. Ja, tak. You got the weight? Kom nu, mand. Forrest ready. Så pretty. Er der mange former her med mig? Det er Forrest, det her. Hey! Det er Forrest, det her. Du er også Forrest, man. Du er det hele tiden, Oh, it's peanut butter too. I thought it went in the oven. But Let's go. June. You gotta film this. We're so good. Let me see. Is there a knife? just twist. Yeah. Ay. Bomberklat! Julia, you have the gluten-free pasta, right? Så sygt du ikke det her? Det ser nice ud, mand. Kan du godt er få du klar? hele mit store fjes Den her? har helt i fjes her. Nej, jeg er ikke klar. Jeg ved ikke, hvad jeg går ind til. Nej. Jeg fortryder. Ej, du fortryder ikke. Men du glæder dig heller ikke. Nej, det gør jeg ikke. Tag altså igennem dine tanker lige nu. Jeg tænkte, da I kom hjem fra de andre kom hjem på løbeturen, tænkte jeg, det har jeg ikke lyst til. Jamen, der er bare vind, og det er hårdt, og de kan ikke stå fast, og det er som at løbe på et eller andet is og sand. Hvor langt skal du løbe i morgen? 42. Puh. Eller, det er i hvert fald... Ja, lad os lige se. Fire, ikke? Ej, når du har sagt 42, så løber du 42. Sådan er det, ikke? Kom nu. Kom on! Spil nogle gange, Jeg ikke? kommer til at mærke, hvor hurtigt det er. Okay. Kan du følge mig? Ja. Den er jeg glad til. We're aiming to not get injured. Okay. Is Laura watching? Laura, if you're watching, is a good guy. Laura, if you're watching. I'm sorry I didn't follow my program this week. It's been a little tough week. Every time. I haven't. What about your gym program? You always talk about how good you are at running, but Can I get a video of the pasta? I'll burn it in the God fucking damn. bottom, bro. Fuck. God damn, boy. det hele. I guess. Kan de få skeen ned? Jeg kan ikke se ned i. Nej, den der tror jeg ikke. Fuldstændig klar til det. Ligger bare klar til det. Nej, fuldstændig sørget for folk. Tyno. Kvart i 4, 3, 5. Why did I do this? Come on.
Hallo, fedt. Jeg får gerne nogen. Kæmpe helvede. Du har den. Jeg tror på dig. Come on. Best camera in the world. What's happening? Vlog ski. Tico now have like a vlog. Are you vlogging now? Fucking dangerous. And tomorrow shit is gonna go down. That's the vibe, no? Jeg siger til det, ikke? Så bliver det så ligesom pakket frokost, ikke? Hvor er det hjemme der? Og så bare lige gribe sådan en lille flaske med gæler, ikke? Føj for satan. Det er crazy. Hvad siger vi til det? Jeg vil bare sige, at forholdene er ikke som de skal være. Men har de nogensinde skulle være det? Nej. Så vi kører på. Du har den jo. Ja, skal jeg jo. Den er der jo. Vi skal grine. Ser du sej ud, mand? Ja. Vi skal i krig. Vi skal i krig. Vi skal i krig. Ja. Skriver bare. Good luck, fam. Kom så, mand. Come on, ikke? Come on. Det er godt vejr lige nu, faktisk. Det er godt vejr. Det er crazy godt vejr. Vi ses om 84 kilometer. Ja, tak. Mwah. Ja, tak. Guys, good morning. It is officially race day. Getting ready for a big adventure. The biggest adventure. Are you ready, Kasper? No. Mr. Jensen! Well, I will be, for sure. He's been carb loading all morning and all night. It's 10K. 5:75. We're gonna be on the podium today. Yeah, Mikkel is gonna win the race. Podium. Hvad siger du? Jeg gik baglæns op ad Mont Blanc. Er du gale movie? Det er en ny movie. Det er verdensrekord. Verdensrekord. World record. Det starter bare med højdemeter, det er jo ingenting jo. Hey, er der noget, der for et baglæns? Ja, men han melder lige, du ved, han vil gerne lige op og smage. Han vil gerne lige op og smage på frontkronen, siger han. Han vil gerne lige... Jeg ved ikke, hvad ham der er på. Han vil gerne lige have 5 skarpe. Han har været oppe, og så har han været helt nede, og nu er han lidt oppe igen. Bare lige stå op for at kigge så meget. Vi går på han altså. Vi går på han tæt på. Det kører ud. Ja, det kører ud. I dag han er oppe på toppen nu. Helt oppe igen. Ja, det her. En bipolar mand har man. Godt mærke det, ikke? Come on! Yes! Yes! Det kunne være så tomt. We're pinning the bib. We've just had a morning party. Oh. We've sent our friends off. Influencers in the wild.
Flot. Første trail-løb. Come on. Come on. Får man lyst til sådan der bare sådan lidt at løbe? Er du sindssygt? Du har jo skoene på. Ja. Jamen, ja. Her med alle tre ting. Lige ham der får kryds for jeres start nummer. Alright. Vi har fået. De har fået krydset, så er alt fint. Super. De har en halv tilbage. Ja. Ja. Vi løber. Vi kan lige fortælle lidt om. Lad os lige høre. 21K lige her om 10 minutters tid, 5-7-8 minutter. Er vi klar? Og vi er fucking klar. Hvordan er vejret? Hvordan har følelsen det? Jeg vil sige, det kunne ikke være meget bedre. Der er sne, der er sol. Der er det hele. Der er fuldstændig i gang. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Du har den, okay? Okay? Du er sej, mand. Du er fucking sej. Skal du have noget? Undskyld. Det er sgu ikke undskyld, du er fucking sej. Det er virkelig glat Du er derude. fucking Please sej. pas på, I får noget mega nemt. Du er fucking sej, okay? Sådan. Der er noget vand her. Har du noget vand? Ja, tempo. No, I think it's fine. Jeg skræller løg, jeg piller løg. Ja, pil de løg, ja, pil de løg, pil de løg, pil de løg. Lad os pille de løg, lad os pille de løg. Ja tak, ja tak, ja tak, ja tak. Du er den varmeste, Ben. Du er den varmeste. Come on, come on. Ja, du er, ja, du er, ja, du er. Du er der. Du er der, okay? Jeg er der. Come on, come on, come on. Prøv det her. This is the hardest shift I've ever done. It's been hard since kilometer 2, and I'm on kilometer 12 or something right now. Lost the route like twice. Training myself a little extra 100 meters or something like that. But this is pretty wild. Look at this. But look at the view. Hammershus up there. So just keep pushing until I can't no more. But it's a mental game. I'm not gonna lie. Jeg har bare hægtet mig på Tigger nu. Vi kører den sammen. Let's fucking go. Vi er der. Vi er ikke helt oppe. Vi er der. Kom nu, Junior Jacob! Det sidste! Det sidste! Ja, hvor er I varme, mand. Hvor er I varme. Hvor er du varm. Og så det sidste.
Kom bare det sidste. Sygt tur. Hvis jeg ikke havde haft ham med, ikke? Jeg havde været knækket på hele turen. Hvor er det godt, du fandt den anden, mand. Altså, Ja, tak. Ja, tak for det. Var det fortjent? Jeg er klar. Første trail, mand. Det er det sygeste oplevelse, jeg nogensinde prøver. Helt voldsomt. Det er dobbelt så hårdt som maratonfølger. Det er altså, det er det hårdeste, jeg nogensinde prøvet der. Og det var, jeg kørte halvmaraton. Altså, Vital, Fred, dig, David. Det er next level. Men problemet er det der med... Ej, bro, jeg var sådan her. Jeg så den, ikke? Men det var en kamp for 2 kilometer. Okay. For 2 kilometer, der er sådan her, nej. Det er, så det var helt samme, du sagde jo. Jeg taber den på de første 2 år. Ja. Og så er sådan, at jeg bliver nødt til at finde mit flow. Ja, præcis. Og så møder Tico lige pludselig, så er sådan, at det her skal være. Yeah, fandme Hallo! Hallo! Fucking varm! Ey! Ej, hvor er du vild, mand! Wow! Hvor er du fucking vild! Ej, hvor er jeg stolt af dig, mand. Hvor er det sindssygt! Ej, hvor er du sej. Jeg falder aldrig igen. Ej, Hvor er du syg! ej. Ja, tak! Nej, hvor er det sindssygt. Hvor er det vildt! Jeg har aldrig nogensinde prøvet noget. Fuck. Jeg har aldrig prøvet noget. Jeg kan ikke så længere. Fuck alt det der nu. Ja, så bare trail. Trail nu, ikke? Hvad siger du? Er det trail nu? Altså, jeg kunne... Ja, nej, ikke nu. Altså, jeg er helt følelse i trail. Jeg synes, det var magisk. Jeg synes også, det var magisk, men fuck, det var hårdt, mand. Jeg ender med at løbe. Jeg tror, jeg ender med at løbe. Hvad fanden mener jeg? Og I varme, jeg er tom, mand. Brysterne. Jamen, jeg ved det ikke engang. Hvor er du varm, mand? Det var det hårdeste, jeg har gjort. 100%. Altså, den der Ironman der, det her, det var det sygeste. Fuck, jeg så stjerner. Jeg så stjerner. Jeg græd dybt så mange gange. Hvor er du varm, altså, mand? især når jeg lå der. Ja, du er crazy, du er crazy. Ej, det var det fedeste. Hvor er du god, mand. Det er en helt anden måde at race på, fordi du skal være så... Let's go, David! Let's go, bro. Skis. Ikke noget det der. Kom nu bare, du har den her. Sidste meter. Finisher, ikke så meget der. Finisher. Folk ved, hvad det er. Det er ret simpelt. Hvordan har vi det? Hvordan har benene det? Månen, solen. Har du set det hele? Den har du. That's good going. Ja. Mere, mand. Du er der lige om lidt, mand. Let's go. Oppe. Yes. Den her. Yes. Let's go, ham her. Yes. Ingenting. Fra finish line. Præcis. Nummer Du har den på scenen, den anden der. Hvad siger vi til os, mand? Hvad har I til os, mand? Yes. Let's go. Godt arbejde. Jeg ser ud og lever det. Ja, det er tilbage. Are you still running? Mange af den der, are you still running? Ja, mand. Final 0.2. Fucking torture. But look. I can't run the stairs though. Almost there. Almost fucking there.
tak, come on! Er du gerne et sprit? Helt most. Hey, let's get it, let's get it, let's get it! Come on! Bro, den er fucking hård. Hvad? Blev du nummer 2? Ja, ikke det? Det ved jeg sgu ikke. Nummer 1 måske. Nå, det ved jeg sgu ikke. Stilet jo. Rigtig stilet. Jeg ligger nummer 1 hele vejen. Jeg prøver det. Der er ikke nogen foran mig. Der er ikke nogen foran mig, der løber. Det kan være, du har glemt en omgang. Jeg ligger 10 faktisk. 10,5. Det er loop, eller? Der er sådan lidt deroppe. Det er faktisk ikke. Hvor er du varm, mand? 10,75 på. Hvad var oplevelsen? Hvordan var det? En time og 2. Hvordan var det? Rigtig. Jeg går sådan der, jeg bliver nødt til at gå nogle gange op ad de der trapper der. Okay. Den er helt grov. Kommer du op på den helt stejle? Ja. Den der med rebet? Nej, den ser jeg ikke. Men ned ad bakke, der I kan tage mig. Jeg løber med lange ben, der sætter bare af. Hvordan var skoene? Falder du? En gang. Ja tak. Sidste stejl, fucking stejl bakke, der går bare sådan Okay. her. Der bare tager fat i rødderne. Så I kan holde igen. Ej, det var sygt. Ja, Fuck, hvor nice. Godt arbejde. Det var så hårdt. Tillykke. Det var sjovt. Jeg tror, det bliver nummer 1. Jeg håber det. Jeg krydser fingre. Der er ikke nogen foran mig. Jeg løber forkert. Jeg løber den vej. Jeg løber til venstre til at starte med. Jeg trækker ikke vejret. Du bare 2 med mig. Jeg skal op bakken der. Nej. Helt skidt. Jeg løber til venstre. Ja. Helt skidt. Efter 2 kilometer, der havde jeg første fald. Så jeg har bare... Og højre her, ikke? TK. Jeg er i chok. Trail Division, ikke? Jeg er i chok. Trail Division. Det er next level, det der er sket her. Det er next level. Vi ses næste år. Queen. Du er nødt til at lægge move her, det der, ikke? Let's go, Fred! Let's go, Freddy! Du har den her! Let's go, Frederik! Let's go, Fred! Let's go, Fred! Man, du har den her! Come on, Freddy! Kom så, Fred, man. Der er ikke langt tilbage. Kom nu, det sidste! Kom så. Hold den her, Fred. God nu. Kom så. Freddy! Kom så, Fred. Det sidste, Fred. Kom så, Freddy. Det sidste. Kom så, der er ikke langt tilbage. 84, det er ikke normalt. Så Fred. Hold den her. 84 er det langt, Fred. Så Fred. Rigtig langt, Fred. Freddy. Kom så, Fred. 84 er de rigtig lange, Freddy. Hele vejen, vi har dig hele vejen, Fred. Kom nu, Freddy!
Men lad os tage de sko efter. Kom ind. Ja. Kom så. Crazy Fred! Crazy Fred! Let's get it! Let's go! Fred! Det er så varmt. Kæft, hvor er du sej. Kæmpe legend. Sæden, ikke? Lad os lige få det. Ej, det er løgn. Ja, sgu fandme. Yeah, let's get it. Let's get it. Yes, yes, yes. Lad os få det her tøj af dig, Fred. I just told them about you and me and David crying in the car. What a fucking beautiful moment. It was special. It was special. Next time. Du er 84. Just Vi er like together. all I need a buddy. Der er 84 next year. Watch. Watch. Det er så langt at se. I'm gonna do this. Jeg overvejer, hvor lang tid det er. Altså, det betyder, hvor mange mennesker der I går. have one when you Specielt ikke, hvor lang tid det er overvagt. Forestil dig, hvor koldt det er. We were running the Salomon Hammer Trail yesterday. Can't really imagine how hard it will be if you'd never try it. It was fun, it was beautiful, but it was brutal. It was really brutal. We out. Hammer Trail. We done did it. We're done. We done did it.